Okay, jeg vil nu gennemgå beviset for afstandsformlen, som jeg lige vil starte med at læse op. Den er: afstanden fra A til B er lig med kvadratroden af x2 minus x1 i anden plus y2 minus y1 i anden. Godt. Der er to tilfælde af linjer i knøjsten. Det ene kunne være, hvor den ligger på skrå på knøjstenen. Det andet tilfælde har vi her, hvor den ligger parallelt med enten y-aksen eller x-aksen. Her er det så y-aksen. Godt. Vi starter med at gennemgå beviset, hvor at linjen ligger på skrå. Linjen har ligesom to punkter. Det ene er A, som er x1, y1, og det andet punkt er B, som er x2, y2. Jeg vil nu, fordi jeg senere vil bruge Pythagoras-sætning til at finde A og B, så vil jeg derfor danne en retvinklet trekant ud fra den her linje. Og det kan vi se, det har jeg gjort her, hvor at AB udgør hypotenusen, og BC, vi kalder det her punkt for C, BC vil være katene, den ene katene, og den anden her er også katene. Nu vil jeg så ligesom have vist to udtryk for, hvordan man kan sige afstanden AC, og så hvordan man siger afstanden BC. Når man kan sige AC, det er ved at trække x1 fra x2, fordi x2 har vi her, den er 7, og x1 har vi her, den er 1. Trækker vi så x1, det vil sige 1 fra 7, får vi afstand på den her linje. Det er selvfølgelig bare et tal i det her tilfælde, men det gælder generelt. Og må man kunne finde BC? Det er så ved at sige y2 minus y1, hvor y2 ligger her, y1 ligger her, og trækker vi 2 og 4, ja, så får vi afstanden på BC. Nu vil vi så bruge det her med Pythagoras-sætning, som er, at AN plus BN er lige med CN. Så nu overfører det til vores trekant, så har vi, at AB i anden er lige med AC i anden plus BC i anden. Det kan vi skrive op. Det vil vi gøre ved, at i stedet for at skrive AC i anden, altså denne her afstand, så skriver vi x2 minus x1 i anden. Og bemærk, at jeg laver numerisk tegn uden om udtrykket, fordi at jeg gerne vil have positive længder. Og jeg gør det ved begge to. Så i stedet, ja, så vi skriver altså det her x2 minus x1 i anden, i stedet for AC i anden. Og vi skriver så plus, i stedet for BC i anden, skriver vi y1 minus y2 i anden. Det er ens betydende med længden fra A til B er lige med kvadratroden. Jeg tager altså bare kvadratroden på begge sider af lighedstegnet nu. Så nu får jeg, at AB er lige med kvadratroden af nummertegn x2 minus x1 nummertegn i anden plus nummertegn i 1 minus i2 nummertegn i anden. Det kan jeg yderligere omskrive, så der nu kommer til at stå, at kvadratroden af parentes start x2 minus x1 og til slut i anden plus parentes start y2 minus y1 parentes slut i anden. Så nu har jeg faktisk bevist denne her formel. Det var så det ene tilfælde, hvor den lå på skrå. Nu har vi tilfælde, hvor den ligger parallelt med en af akserne. Her er det så y-aksen. Her ses det, der har vi igen to punkter. Nu står der godt nok tal ved de her punkter på billedet. Men jeg vil gerne vælge at sige, at A er lige med x 1. Jeg tager lige og kopierer. x1, komma y1. Komma y1. Og at B på billedet er
x2 og komma y2. Okay, så bliver det lidt mere nu. På samme måde vil jeg nu prøve at vise, at formlen er gældende i det her tilfælde. AB, afstand fra x til b, er lige med y2 minus y1. Og hvor at y2 jo så er 5 her i det her tilfælde, og y1 er 2, trækker vi så 2 fra 5, får vi, trækker vi 11 ringer 2 fra 5, får vi så afstand fra x. Fint. I det her tilfælde er det så, at x-værdien på begge punkter er ens. Derfor er vi x1 minus, lige med x2, og så er x2 minus x1 jo altså 0. Derfor kan jeg nu, hvis jeg skal overføre det her til den her afstandsformel, så i stedet for at skrive x2 minus x1 igen, det kan jeg faktisk bare lave op til 0. Og så står der pludselig, at afstand fra x til b er lige med kvadratroden af parentes start y2 minus y1, parentes slut i anden, lige med, så er de her nummerrigstegn rundt om, y2 minus y1. Så dermed har jeg faktisk bevist, at formlen også er gældende i det her tilfælde. Så det var det.